Lige nu inde i en periode, hvor sport bliver dyrket både indendørs og udendørs. Fodboldsæsonen er dog stadigvæk i gang, og i går var Viking i Danmarksserien på hjemmebane. Modstanderne var AB, og der var lagt op til en underholdende kamp mellem to hold, der vil fremad på banen. Lars E. Hansen ligger op til Vikings første store chance. Og det er Torben Larsen, der er tæt på at bringe Vikingen på 1-0. Og læg mærke til overliggeren. Så tæt er Torben Larsen på. 5 minutter senere, igen Viking og igen i højre side. Brian Madsen. Torben Larsen snitter. Og det er Flemming Olsen, der er uheldig. Det blev en virkelig underholdende første halvleg med Viking som de toneangivende hold. Her er de igen. Torben Larsen forsøger at finde Per Ibsen på midten. En frispark. Brian Madsen sparker. Og 1-0 til Viking efter et kvarters spil. Den våde og derfor glatte bane gjorde det vanskeligt for spillerne. Både AB og Viking var angrebsive, men det var Viking, der fik mest ud af det. Thomas Jørgensen og Mikke Nielsen. Og igen Thomas Jørgensen. Men stadig 1-0. 25 minutter er spillet nu, og foreløbig har de 210 tilskuere fået fin valuta for pengene. Mikke Nielsen igen for fuld fart. Det er Thomas Andersen, der er heldig at få bolden med sig. Men heller ingen scoring denne gang. Mere Viking, nu er der spillet en halv time. Brian Madsen sender René Fernandes afsted. Per Ibsen. Mikke Nielsen. Og Torben Larsen. Men altså kun ét mål scoret, her hvor der er ét minut til pausen. AB har været gode, men slet ikke så farlige som Viking. Og regnen har taget til, og det er svært at stå fast. Frank Jacobsen. Og Anders Madsen er tæt på udligning. Pause og publikum håber på mere underholdende fodbold. Det kom de til at vente længe på. 35 minutter helt nøjagtigt. Thomas Jørgensen, Torben Larsen og Christoffer Rømer. Næsten samme situation med indkast og igen indlæg fra fløjen. Men denne gang er det Per Ibsen, der ikke får scoret. Så kører kampen på det allersidste. Vikingsejren er inden for rækkevidde. Det ligner 1-0, men følg så dette angreb med Thomas Jørgensen og Per Ibsen. Og 2-0 til Viking. Et helt fantastisk mål. Per Ibsen har lige scoret det, der må være årets mål på Rønne Stadion. Ja, et flot punktum på en god fodboldkamp. Som det fremgik i indslaget, så døde kampen lidt i anden halvleg. Men mon ikke målet her af Per Ibsen fik rettet op på det indtryk her til sidst. I samme række tabte Svaneke i øvrigt i weekenden til Hillerød med 1-3. Hos kvinderne tabte både Nykker og Knusker. Nykker kom hjem fra Brøndby med et nederlag på 1-7. Knusker tabte på hjemmebane med 0-4 til Skovlunde. Og skulle så ikke lige have med, at Vikings juniordivision 12 spillede sin 7. kamp og fik sin 7. sejr. Denne gang var cifrene 3-1, og det var over B93.